Food Festival er jo det, vi kalder Nordens største madfestival. Og det handler egentlig bare om, at vi prøver at skabe en god stemning omkring nordisk madkultur. Så alt det her nede på pladsen er simpelthen fra Norden. Det handler om at gøre mad til en oplevelse. Det handler om, at vi skal have det sjovt, mens vi finder ud af på de forskellige områder, hvordan man laver mad, og hvordan man smager mad, hvordan man oplever mad. Prøvet at lave en smageovergang i forhold til, hvordan vi smager med vores andre sanser end lige med tungen. Fordi det er vi egentlig ret interesseret i, hvor meget vores krop bruger vi, når det er, vi skal smage. Og det er blandt andet synsansen, hørelsen, følesansen og lugtesansen. Du har lyst til at smage på noget ost? Der er i hvert fald nogle pølser derinde. Så med en agurke og en squash og en agurke, og så er der et eller andet i noget, det er ikke dej eller sådan. Så er der et eller andet dej i en eller anden pose. Ja. Sprødt. Mormor. Ja, det er udvalgte folk. Ja, som smager særlig godt. Ja, og det er dem, vi tester så årligt for at Skal du tage det væk? På den måde. Okay. Ja, han er nu glædet ud. Prøv at lytte til spiselyden i høretelefonen. Hvordan oplever du at høre spiselyden? Hvad forestiller du dig, at maden, der spises, smager af? Gulerod. Gulerod? Nu skal du se. 2 cm fra tungespidsen på begge sider, der sidder den tætteste koncentration af smagsløg. Det område vil jeg stimulere med en svag lakridsstrøm. Du vil ikke fornemme nogen lakridsstrøm, men du vil fornemme en smag af syre og metal. Jamen, jeg kan sagtens cykle afsted. Ja. Nej. Ja. Ja. Vi er færdige. Ja. Du har en taske 3. Det er godt. Det her, det er. Ja. Du smager det? Ja. Så kører jeg nedad, og du siger, hvis du smager noget. Hvad for noget? Der var ingenting. Jeg blev usikker. Det synes jeg jo ikke. Jeg kommer lige over fra osten, fra smagsprøverne på osten, og det var måske med til at forvirre mig en anelse. Fordi det, jeg ved ikke, om det ligger på tungen stadigvæk, men jeg synes, jeg skulle differentiere på en måde, som jeg slet ikke er vant til. Mellem 2 fingre. Det er en tabletform. Og det er fordi, at bæret er ikke blevet lovligt i Danmark. Men i tabletform er det. Men du putter den på tungen og lader den blive på tungen lidt. Og så bider du lidt i den og lader den blive lidt i munden. Og så synker du den efter et stykke tid. Okay? Ja, det er fordi, det skal lige virke. Hvor lang tid skal man have den? En minut. Altså sådan, hvor du smager på den, ikke? Du må gerne lukke munden og smage på den. Skal du også prøve? Ja, Ja? det skal jeg da. Okay. Sådan. Jeg er ikke forkølet, men jeg har allergi. Det ved vi da.
smager næsten som mandarin. Det er meget godt, det her. Det er smart. Det er fandme godt. Ja. Godt præparat. Hvad tænker I, drenge? Godt, jeg ved, hvad det er. Holger, jeg tror ikke, du behøver ikke sige, hvad du tænker. Er du ved? Ja, men man kan godt se på Holger, det bruger han så bestemt ikke. Han sådan 4 gafler, ikke? Lækker du med? Det smager af ost, synes jeg. Sådan lidt gorgonzola-agtig. Det er nok det tætteste, som kan komme på det. Men, og den her skumfidus, den smager som en skumfidus, der ikke er noget særligt. Det er bare en sød konsistens. Nærmest lidt papiragtigt, synes jeg. Men osten var god.